Den første Steiner-skole blev grundlagt i 1950. Nu er der 15 skoler med næsten 3.000 elever. Altså ikke hver. Nej, nogle af dem går til 12. klasse. De laver årsopgaver for et skriftligt vidnesbyrd. Det er en dokumentation af, hvad de kan. En statistisk undersøgelse viser, at 78% af dem fra 12. gennemfører en mellemlang eller lang videregående uddannelse på normeret tid. Lidt længere til venstre. Jeg har gået på Steiner-skolen. Ja, jeg har gået på Steiner-skolen. Ja, jeg gik på Rudolf Steiner-skolen. Jeg har gået på Steiner. Jeg har gået på Steiner-skolen. Jeg har gået på Rudolf Steiner-skolen. Jeg har gået på Rudolf Steiner-skolen. Jeg har gået på Steiner-skolen. Det var min mand. Jeg husker min skolegang på Steiner-skolen som en glad og en tryg hverdag. Det var sjovt, og det var nemt at lære. Jeg tror, det hænger sammen med den legende tilgang, der var til undervisningen. Børn er et gådefuldt folk, sagde en af vores digtere engang. Børn har mange sider. Vi skal have plads til dem alle, hvis der skal komme kreative, sunde og socialt kompetente mennesker ud af en skole. Steiner-skolen har givet mig mange gode oplevelser og har styrket min kreativitet og givet mig mere selvtillid. Kroppens intelligens stimuleres i de små klasser. Vi integrerer mere af mennesket, hvis børnene får lov til at bevæge sig, når de lærer. Jeg har været rigtig glad for at gå på Steiner-skole. På Steiner-skolen der har jeg fået en tro på mig selv og en tro på at gå efter mine drømme. Hvis der skal komme ligevægtige og kreative mennesker ud af en skole, må den tage hele mennesket med i sin pædagogik. Ja, for det kan godt være svært at holde balancen. Ja, for man skal holde tungen lige i munden. På Steiner-skolen oplever jeg, at der blev taget hånd om at udvikle vores fantasi. For mig i dag er det et vigtigt arbejdsredskab, at jeg er i stand til at forestille mig, hvordan tingene så ud herude i jernalderen. Vi må udnytte børnenes glæde ved at bevæge sig. De må få lov til at gribe, før de skal lære at begribe. Mennesker har mange dimensioner, og vi svigter, hvis vi ikke lader børnene opleve verden som noget fantastisk, som de selv er en del af. Jeg husker tydeligt nogle spændende kemiundervisningstimer i Steiner-skolen. Som for eksempel, da vi brændte grundstofferne af og betragtede det, vi så, og på baggrund heraf skabte en teori. Som project director i Novo Nordisk betragter jeg hver dag vores processer og får herigennem idéer til nye projekter. Jeg er uddannet autotekniker, og jeg har under min uddannelse fået at vide, hvordan man skal gøre forskellige ting på. Men jeg tror, jeg har lært selvstændigt tænke på Rudolf Steiner-skolen, så hvis jeg finder en metode, der er bedre end den, jeg har fået at vide, så bruger jeg bare den i stedet for. 1, 2, 3, 4. Da jeg gik på Steiner-skolen, havde vi mange kreative, håndværksmæssige fag, som jeg drager stor nytte af i mit daglige arbejde som tømrerformand. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi skal begynde at snitte. Det var Johannes V., der sagde, hvad hånden former er åndens spor. Det kan blive til pædagogisk praksis. Hvis børn har fået lov til at være børn, når de er det, kan de vokse ind i samfundet som hele mennesker, når det er det, de skal. Hvis man øver sin fantasi, når man er ung, kan man finde løsninger på problemer, når man er voksen. Vi søger gerne kontakt til myndigheder eller virksomheder. Hvor man kører på skole. I Odense kunne eleverne engagere sig i byplanlægning. Hvad vil der ske, hvis det bliver gratis? Men så er man jo også nødt til at lave masser af busser, hvis der er mange flere, der vil køre med bus. Ja. Arkitekturen er en bunden kunstart. Den består af rigtig mange komplekse elementer, som skal sammensættes på den rigtige måde. Der er ingen tvivl om, at med min baggrund
Som elev på en Steiner-skole har det været nemmere for mig at handle ud fra en helhed. I stedet for at vi formulerer et mål for deres afslutningsarbejde i 12. klasse, bliver eleverne opfordret til at gøre det selv. Jonas havde nogle meget klare mål ved sin årsopgave. Han skulle lære at spille orgel på 1 år, og det gjorde han faktisk også. Og desuden skulle han sætte sig ind i orgelets teknik, opbygning og historie. En meget stor mundfuld for ham. Udfordringen ved at arbejde med en opgave i et helt år, det er, at man skal arbejde med en aflevering, der ligger så langt ude i tiden. Man ved godt, at man skal aflevere helst så mange sider, og man skal skrive den ind i hånden, og den skal bindes ind på det tidspunkt. Men man er ikke helt sikker på vejen derhen. Årsopgaven giver en god øvelse i at hente oplysninger mange steder fra, efter man har fundet ud af, hvad man vil lave. At interviewe andre mennesker og finde ting på nettet. Og så skal man selv sammensætte og bagefter kommunikere det videre til andre, både mundtligt og skriftligt. Fordelen ved at lave en årsopgave i forhold til forberedelse til en eksamen er for mig, at man både har mulighed for at vælge, hvilket mål man vil have, og hvilken vej man vil gå for at opnå denne mål. Det er sjovt. Noget af det, der virkelig karakteriserer den gode Steiner-skole, det er, at det enkelte barn føler sig set. Og det kommer for eksempel konkret til udtryk ved, at man på den gode Steiner-skole ser lærere og børn og unge ude i gården om morgenen, hvor læreren går hen til barnet, hvor barnet går hen til læreren, giver læreren hånden, ser læreren i øjnene. Du er set, du er mødt, du er velkommen, nu starter dagen. Den store risiko for Steiner-skoler, tror jeg, man kan sammenfatte i ordet dogmatisme. Vi bliver så fokuseret på værdien af det, vi har, at vi ikke vil møde behovet for et kritisk blik på nogle af vores egne principper og praksiser. Hvis man ser på det negative billede af den danske folkeskole, der er mange positive billeder, men hvis vi ser på de negative billeder, så er de for mig at se karakteriseret ved, at skolen bliver enormt fortænkt. Og det vil sige, at børn skal sidde stille, børn skal lytte til læreren, børn skal læse lektier, børn skal lære systemets lektier, og børn skal testes fra dag nummer 1. Vi hælder viden på de små børn, og de små børn kan ikke sidde stille. De små børn forstår det ikke. Vi tror, at vi kan behandle skolen på mange måder, som om det var en industriel virksomhed. En skole er ikke en fabrik. En skole er et sted, hvor børn og unge mennesker skal leve, skal dannes, skal udvikles, skal lære, skal have det sjovt. Sandkassen er for mig et rigtig dejligt symbol på et barn i udvikling, og et barn, der er totalt nærværende. Steiner-skolens læggen vægt på det kreative i barnet er noget, som jeg tror, øvrige skoler og samfundet i al almindelighed kan lære rigtig meget af. Vores verden forandrer sig, og skolen skal stå mål. Men der er mere i et barn, end man kan måle og veje. Steiner-skolen tager mål af det usynlige i mennesket. Der findes Steiner-skoler i hele verden, ligesom i Danmark, bare anderledes. Over 1000.